når scenelysene slukkede. Ingen kunne tro, hvad som skjulte sig bag mikrofonen. Delara stod over for en hemmelighed, som kunne forandre alt. Delara sat alene i det lille øvingsrummet bag scenen. Væggene var fyldt med gamle plakater fra koncerter, hun havde deltaget på som tenåring. Lyden af pianoet fra rummet ved siden af fyldte luften, men hun hørte ikke på musikken, hun tænkte. Tankene hendes kradsede rundt det, hun havde opdaget i går kvæld. En hemmelighed, som kunne snu hele karrieren på hovedet. Hver gang hun lukkede øjnene, kunne hun se ansigtene til de menneskene, hun stolte på. Nogen, som havde skjult sandheden for hende i årevis. Dette var ikke bare en vanlig dag. Dette var dagen, hun måtte vælge mellem loyalitet og sandhed. Publikum ventede, men det var noget mere alvorligt, som krævede opmærksomheden hendes. Men hun vidste endnu ikke, hvilken risiko det ville indebære. Hun tog en dyb pust og strøk over tasterne på pianoet. Hver tone mindede hende om de drømmene, hun havde som barn. Drømmer om musik, applaus og publikummets hjerter. Men under drømmen lurte frygten. Frygten for at tabe alt. Akkurat da forandrede alt se, det som skjulte sig bag scenetæppet, var ikke det, hun troede. Telefonen hendes ringte. Hun nølte et øjeblik, før hun tog den. Stemmen i den andre enden var kendt, men tonen var anderledes. Den bar en advarsel. Hun kendte adrenalinet pumpe gennem kroppen. Hepimizin başına gelebilecek bu anlardan biri, o güçlü ve yetenekli görünen Delara da bir zamanlar böyle çaresiz kalmıştı. Hun vidste at når hun åpnet døren til scenen, ville alt blive ændret. Men det, som virkelig gjorde hende nervøs, var ikke publikums forventninger. Det var det, som skjulte sig bag kulisserne blandt de, hun stolte på. Sikkerhedsvagterne nærmede sig, mens Delara løftede telefonen. Hvem ville ringe akkurat nu, og hvad ville de afsløre? Delara stod midt i rummet, blikket fastlåst på telefonen i hånden. Hver melding, hvert notat hun havde fået, virkede og ledede hende ind i et net af hemmeligheder og gamle alliancer. 2 vejer lå foran hende. At holde alt skjult og fortsætte som om ingenting havde sket, eller at afsløre sandheden og risikere alt hun havde bygget op. Hjertet bankede raskere for hvert sekund. Publikum ville vente tålmodigt i salen, men Delara følte presset som en fysisk kraft. Hun vidste, at valget hendes ikke bare ville påvirke karrieren, men også forholdet til menneskene, hun stolte på mest. Det var ikke bare musikken, som skulle afsløres. Bag teksten lå en forbindelse til fortiden hendes, som kunne ændre alt. Hun lukkede øjnene og huskede barndommen. Familien, som havde støttet hende. Vennen, som havde introduceret hende for musikken. Og modstanderen, en gammel bekendt, som nu havde en skjult agenda. Denne person havde magt over fortiden hendes og kunne dreje trådene, som ingen andre så. Duygu Salbar. Vi kunne alle kende igen følelsen og stå foran et umuligt valg, alene og sårbar. Delara med al sin styrke og talent følte sig ikke hjælpeløs som os alle i de stille øjeblikkene. Hun tog en afgørelse. Hun ville konfrontere personen bag hemmeligheden. Hvert skridt mod scenedøren føltes som at gå ind i et minefelt. Selvom publikum bare ventede på musik, vidste Delara, at næste minutter kunne ændre alt. Men hun vidste ikke, at nogen havde fulgt hvert eneste træk, hun havde gjort de sidste timerne. Hjertet hendes hamrede, da hun åbnede døren til bagscenen. Der, skjult i skyggene, stod personen, hun mindst ventede. Et øjeblik frøs verden rundt hende. Alt hun troede, hun vidste, blev stillet spørgsmål ved. Døren åbnede sig, og det hun så, knuste alt hun havde troet var sandt. Hvem stod der, og hvad havde de planlagt? Delara følte adrenalinet pumpe gennem kroppen. Bare 10 minutter skilte hende fra scenelyset og publikums forventninger. Hvert sekund tælte, hvert skridt kunne ændre udfaldet. Hun kunne ikke snu. Beslutningen var taget, og nu måtte hun stå ved den. Hun pustede dybt og gik mod scenen, men i hovedet hendes svirrede tanker. Hvad om jeg gør fejl? Hvad om hemmeligheden kommer ud på fejl måde? Frygten krøb ind som en skygge, som hun ikke kunne riste af se. Du har ikke set det største chokket, Anna. Når hun åbnede brevet, blev alt vendt på hovedet.
Hemmeligheder fra fortiden, som ingen skulle vide, lå nu foran hende. Presset var ikke bare emotionelt. Kroppen hendes kendte også på det. Hjertet bankede hardt, hændene skalv. Hun huskede advarslene, som havde kommet via meldinger, og indså, at modstanderen havde planlagt dette længe. Det var ikke bare et spørgsmål om musik. Dette var et spil om tillid og loyalitet. Hun trådte ind på scenen. Publikum stirrede forventningsfuldt. Lysene traf ansigtet hendes, og hun følte sig pludselig litten i det enorme rummet. Publikum vidste ingenting om stormen, som raste bag kulisserne. Vi har alle stået der. Følelsen af hvor skulle præstere, mens verden ser på. Delara med al sin styrke var sårbar i dette øjeblikket, og det gjorde hende menneskelig. Pludselig ringte telefonen igen. Hun havde bare et valg. Ignorere det og fokusere på koncerten, eller tage samtalen og risikere alt. Tiden var knap. Men hun vidste ikke, at det som ventede på andre enden ville ændre alt på et øjeblik. Hun tog en afgørelse og løftede telefonen. Stemmen som svarte var tjent, men intensiteten i tonen fik hende til at fryse. Hvad var planen? Hvem kunne hun stole på? Delara greb mikrofonen, men et øjeblik senere skete noget, ingen kunne have forudset, og hele scenen blev forvandlet. Scenelysene flommede over Delara, da hun stod på scenen, og publikum holdt pusten i forventning. Hun havde altid elsket musikken, men i kveld var det mere en optræden. Det var en kamp for at konfrontere sin fortid og vise, hvem hun virkelig var. Hver note, hun sang bare på et stykke af hendes historie, glæder, smerte, svig og håb. Publikum så bare en stjerne på scenen, men bag lysene stod en kvinde, som havde kæmpet mod hemmeligheder, frygt og gamle bånd. Vent et øjeblik, dette er detaljen, du ikke må gå glip af. Brevet, hun fandt bag kulisserne, afslørte en alliance, hun aldrig havde forventet. Hun tog et øjeblik og så ud over salen. Blikket hendes mødte en gammel vens, en som havde forsvundet fra livet hendes for mange år siden, men som nu stod der og gav hende styrke. Det var en stille forståelse, et øjeblik af menneskelig forbindelse midt i glansen og dramatikken. Vi kender alle igen dette. Følelsen af, at nogen forstår dig uden ord, støtter dig, når du er sårbar. Delara viste, at styrke og sårbarhed kan eksistere samtidig. Hver sang var et kapitel, hver tone et ord i historien, som hun ville, at verden skulle vide. Publikum blev revet med, men bare hun vidste den fulde historien, hemmelighederne, risikoen og frygten, som lå bag hvert smil. Men hun vidste ikke, at nogen havde fulgt hvert steg hendes i kulisserne, og at det, som ventede hende efter sidste note, ville overgå alt. I det sidste stykke løftede hun hovedet og sang med hele sit hjerte. Tårerne trillede, men hun fortsatte. Publikum kunne føle ægtefølelsen, og en stilhed sænkede sig i salen, som ingen ville glemme. Telefonen ringte. Stemmen i andre enden var kendt, men hun kunne ikke umiddelbart forstå, hvem det var. Og øjeblikket, som fulgte, skulle forandre alt. Delara stod stille på scenen, pusten hendes tung efter de intense minutterne, som netop havde gått. Publikum applauderte, men applausen var bare overfladen. Bag kulisserne ventede sandheden klar til at træde frem. Hver tone, hun havde sunget, bar på en hemmelighed. Hvert ord var et fragment af fortiden hendes. Når var det på tide at samle brikkene. Hun vidste, at når hun forlod scenen, ville alt ændres. Ikke bare for hende, men for alle rundt hende. Når ser du kanskje alt, men du har ikke set det ægte chokket. Delene faldt på plads først efter sidste tone. Telefonen ringte igen. Hun løftede den med rolig hånd. Stemmen i andre enden var kendt, men budskabet fik hjertet hendes til at hoppe over et slag. En gammel alliance, et brev hun havde troet var tabt for altid, og et hemmeligt møde, som ingen vidste om, blev endelig afsløret. Hver af os kan kende på frygten for at stå alene med sandheden, men også styrken, som kommer, når man tør at møde den. Delara viste, at selv når alt virker tabt, findes det håb og muligheder til at starte på nyt. Hun tog det sidste steget bort fra mikrofonen. Lysene i salen dæmpede sig, men oplevelsen brændte sig ind i publikums sind.
Hvert ansigt reflekterede forundring, beundring og en stille forståelse af den rejsen, hun havde gennemgået. Men ingen kunne have forudset, hvem som havde skrevet brevet, hun lagde Ikjen, og hvilken hemmelighed det afslørte. Alle vidste sandheden nå, men det største chokket var brevet, Delara havde lagt Ikjen, og navnet på den, som stod bak alt. En person, som havde været nær hende hele tiden.